Kim Enevoldsen, Siemens. Mit navn er Kim Enevoldsen. Jeg er 40 år gammel. Jeg arbejder ved Siemens Building Technologies, hvor jeg står for salg af store energirenoveringsprojekter. Det indebærer at holde styr på et team af mennesker, som arbejder hårdt for at opnå størst mulige energibesparelser i en bygningsportefølje. Det kunne være hos en offentlig instans eller større danske virksomheder. Det spændende ved jobbet er jo, at man er med til at gøre en forskel. Vi sænker energiniveauet i bygninger i hele landet, og det er med til at mindske CO2-emissionerne i Danmark, og det er vi stolte af. Det giver en god følelse om morgenen, når man står op og ved, at man er med til at gøre noget godt. Jamen, for mig er Siemens et ledende virksomhed, som sætter barren højt, som er med til at flytte grænser. Vi satser på hele tiden at være i toppen af det, vi laver. Og det kan man mærke på kulturen her, at vi vil gerne nå noget med de projekter og de opgaver, vi arbejder på. Jeg kom til Siemens for cirka 5 år siden, og de tanker, jeg gjorde mig om at skulle starte i Siemens, var jo, at det var en stor international virksomhed, hvor jeg måske kunne drukne i mængden af masse medarbejdere. Men det har vist sig at være en nærværende virksomhed, hvor der er plads til det enkelte menneske, og der er plads til at udvikle sig. Og når man har gode idéer, som man gerne vil have prøvet af, jamen lige så snart tingene de kommer på bordet, og man kan se, at der er hold i virkeligheden i det, jamen så får man også lov til at føre tingene ud i livet. Jamen i min fritid kan jeg godt lide at konkurrere, så jeg kører motorcykelræs på lukkede baner, og så kører jeg mountainbike. Når man har med salg at gøre, jamen så er det hele tiden en konkurrence om at slå konkurrenten. Jeg kan godt lide det her drive, det giver, at vi konkurrerer om noget. Hvem er det, der vinder ordren? Hvem er det, der har det bedste projekt? Jeg synes, der er en særlig Siemens ånd her, og den er at stræbe efter at nå højere mål. Gå en ekstra mil for vores kunder og sørge for, at de opnår det bedst mulige resultat med det Siemens produkt, de har købt.